Halløjsa YouTube. Vi fortsætter vores Minecraft Let's Play. Men først en intro. Så er vi tilbage efter en intro. Vi fortsætter. Jeg ved ikke hvorfor jeg visker. Men vi skal i hvert fald udvide det her noget mere. Og jeg har ingen lyd på. Ja. Vi fortsætter. Du. Hvad har den her? Den har ikke lavet en skid op. Og jeg har fået en nyt skin. Og hvad var det vi fik sagt der skulle være herinde? Var det det her? Det var det nok. Sådan. Ej, ja, det går bare. Nej. Og det bare går godt. Og så skal vi op her. Nå, skal jeg finde noget mere træ. Jeg lagde mærke til, at lyden den var meget høj sidste afsnit. Har vi noget træ? Ej, her der er bare lige den perfekte. Gider ikke det. Ej, her så mangler jeg så også lige at få sat timeren til, så nu bliver det her afsnit lidt længere, ikke også? Ja, det er flot. Nå, det havde jeg åbenbart taget. Min FPS er høj. Prøv lige at vente 2 sekunder. Så fandt jeg lige ud af det. Det kunne jeg ikke lige helt forstå. Jeg synes det er fedt nok en ny opdatering, gang man se attacken på ens. Right, det så jeg slet ikke det der. Det bruger jeg kun. Jeg bruger det igen på server og sådan noget. Nej, jeg kan da bare slet ikke sætte noget af. Den skulle være den takling. Skulle den ikke? Hvor skulle den være af? Sådan der. Ja. Den er færdig her, kan jeg se. Sådan. Sådan. Ej, men jeg synes nu, at det er meget dejligt at lægge noget op på
ens kanal, som jeg faktisk er glad for. Og så de der Sony Vegas ting, der kommer ned i hjørnerne. Det er altså kun fordi, at det er en demo, og jeg overvejer. Eller jeg ved ikke, om jeg skal købe det. Eller hack det. Der, så regner jeg med, at en gang den bliver herovre. Ja. Sheets. Ja, det er sådan set bare det her, jeg venter på. Så jeg tror lige, jeg cutter videoen indtil den her, den er færdig. Så blev den endelig færdig. Det var så sandeligt også på tide. Der. Det. Jeg skulle lige starte timeren, det var derfor. Hvordan gør jeg det her smartest? Sådan der, det var smartest. Ja, åbenbart. Nå, så skal jeg skaffe mere træ. Mere træ. Men vi får lige lavet os en ordentlig økse i stedet for. Sådan. Ding. Der var den. Hvordan? Fuck. Ja. Nej, det gider vi ikke det. Ja, det er godt nok. Jeg er godt nok ved at være træt, ja. Siden 6:30 i morges, der har jeg været ude og stuppe her. Så det... Så må det jo være fint. Det her træ. Lige kom med. Der var lige noget kul der. De kan vi godt bruge. Der er noget bedre kul der. Til vores ovn, så vi kan få lavet nogle mere stone break.
Så bliver der sådan lidt af hvert i det her afsnit. Der bliver lidt bygning, lidt mining og noget huggen træ. Træ! Ej, nu er det sgu ikke sjovt længere at sige det. Det bliver simpelthen så godt. Nej, der skal ikke. Så skal jeg så også have noget loft i. Ej, jeg skal have fundet noget sand, så vi kan få det smeltet op til glas. Ja. Sådan der. Ja, så skal vi så bare have lavet glas her. Så kig ud af det her. Ja. Skal jeg finde noget sand? Nu bliver der meget mørkt. Der og så. Det håber jeg ikke, I kunne se det der. Det kunne I nok godt. Se, er der ikke noget sand her et sted? Lige derovre, der var samlet. Ja, nu runder jeg snart de 1000 visninger. Det bliver fucker godt. Jo, der. Så lad os se her. Gider ikke til jord. Så er det jo væk. Går der også lige lave kiste? Hvordan vi crap shit i? Den der vil jeg gerne lige have med. Med mig. Og så er det noget med, hvis man gør sådan her, så får man... så prøv 6 af dem. Hvad skal jeg lige gøre her? Jeg skulle have fundet noget jern. Så skulle jeg lave en saks, og så skulle jeg dække det hele til her. Og så får man 16 ud af den. Sådan der. Det ser meget godt ud. Jeg skal lige
se noget her. Ja. Nu skal vi se. Det her det er sådan set meget godt lavet. Man har faktisk brug for det jord der. Så kan man lige få dækket det her lidt til. Okay. Sådan der. Ja. Så skal vi få... Godt så. Så tror jeg siger tak for den her gang. Og vi ses.